og velkommen til Alsønderup News. I dag skal vi ud til Skidtmads, som er ude ved forårskoncerten her på Alsønderup skole. Så det kan jeg rigtig godt glæde jer til. Nu kommer vi ud til Skidtmads. Skidtmads her, og vi skal rapportere om, at der bliver øvet til musik til i aften og i morgen aften, fordi at vi har forårskoncert. Og det har vi, fordi det er en tradition. For et øjeblik siden, så var der nogle piger, der sang, og folk der dansede og råbte hurra, hurra. Og det lyder jo meget sjovt. Tilbage til studiet. For det indslag til dig, Skidtmads. I dag har vi ikke noget vejr, og det er vi selvfølgelig lidt ked af, men i stedet for, der skal jeg lige fortælle lidt om, hvad der egentlig sker her på Hillerød Vestskolen. Der kommer blandt andet forårskoncert i dag, som Mads lige har annonceret. Og udover i dag kommer der også forårskoncert i morgen, så det er vi rigtig glade for. Så nu så skal vi sige tak for i dag, og tak fordi du lyttede med, og vi ses igen i morgen.